God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Jeg er The Punisher Bow, og vi spiller som Ming. Vi er i gang med en krig mod Moskovny, og man kan sige, at gameplayet her, eller selve spillet her, er måske forholdsvis let. Det kan man påstå. Ikke desto mindre er det meget sjovt at være så meget en verdensmagt, at vi er ved at vinde det hele. Håber, jeg kan komme over og lande et eller andet sted med at være ude til Østersøen også. Det vil jeg synes kunne være ret sjovt. Nå. Vladimir er vores. Chewie. Det er ikke mig. Husk for luk. Er vores nu. Det må jeg tage selv klare den her. Jeg kan ikke komme og redde dem hver gang. Der er en lille bit ting. Jeg skulle gerne komme fire mere. Det ser sådan ud. Så jeg kan tage 7. 2. Og 2. Og det er den her størrelse, der er. Så lad os bare kaste os ud i det her. Det er fint, så kan vi lige nå at smadre en armé her. Nu lader Doga vores. Vi kunne faktisk ikke finde den armé der, eller det regiment der. Lad os bare seek support. Ved du hvad? Lad os købe ham her. Alienflation, ja, det har vi gjort i konsulent, det skulle være den rigtige national unrest, sådan der. Så er der ikke noget, der er lige op over mere. Pretty cool stuff. King Wangs. Nej. Det ser sådan set meget godt ud, det her. Eneste, vi sådan rigtig mangler, det er at indtage et fort. Men når vi har det, så vil det også se, så vil det se lidt bedre ud. Vi skal begynde at have det rykket lidt herovre af. Samme her. Overtog der net med den her. Så fik vi så lige lidt ekstra. Det var irriterende. Gik det lige så godt. Nå, det lever vi så med. Godt. Han står her. Han har ikke bonus til at besætte noget. Til gengæld så kan vi smide nogle kanoner ind. Det er altid en fordel. Hvis man skal besætte noget. Så kan man nemlig gå rundt her. Omlade dukke floden. Fik vi Galish. Okay, det er et lidt dumt sted at stå her måske. Gå lige til Kaluga her. Prøv at tage noget af alt det her.
og se, hvad det så ender med. Fint, så har vi Kazan. Så vi kan få lov at gå herover. Se, hvad der er herovre. Novgorod. Det må vi altså snart have forhentet ned her. Okay, vi har havnet i Viborg her. Eller hvad? Vi er på vej ned til Neva. Det er i hvert fald min plan. Neva kan jeg godt lade. Der er ikke nogen, der skal stå her. Så skal jeg op og stå med de kvinde i stedet for. Jeg kan starte med at stille sig i Kolm. Så lad os indtage Kolm først. Og vi har nu officielt taget Novgorod. Så sender vi to tilbage hertil. Vi sender fire tilbage hertil. Og så betyder det, at vi kan sende ham her herovre. Manau. Der. Yes. Kanon. Ja, vi vil gerne derover. Og så finde ud af, det når man de der kolonister der. Han er på vej til Seri. Og han er hernede. Hov. Gør den der del med igen. Recall. Ja. Gerne over til Palembang. Sådan. Ellers skal vi bare op til Østersøen. Det er Østersøen. Neva går jeg ud til Østersøen, så nu er vi faktisk officielt ramt Østersøen. Nu kan Luka også vores. Pretty cool. Jeg kan lige se, hvad de har her. Det er et forholdsvis stort land, selvom jeg pretty much owner dem nu. White Karelia her. Torshok er også for os nu. Begynder at se bedre og bedre ud her. Mangler bare, at de Commonwealth, de lige indtager Moskva. Så tror jeg, de giver op hernede, og så synes jeg bare, er det Karm? Nej, det er Chakatai, der render rundt der. Okay, de går og gør mit arbejde her, mens de egentlig bare burde gøre deres eget. Det kan selvfølgelig heller ikke gøre så meget med to mand. Så det er det, de har. Xiangbang, lose stability. Xiangbang. Ja, så lad os lose mandate. Vi når alligevel aldrig op igen. Nå, det skal vi så ikke sige. Nu er vi faktisk på 11. Ja, ja. Indtil den. Det er svært, der er det. Det er fint aktiv på vores hånd. Afleverer vi lige alle sammen vores Så skal alle sammen aflevere vores kanoner. Også her. Banjar. Vi afleverer faktisk også vores kanoner her.
Som det virker måske lidt vildt, men det betyder så, at jeg kommer alle kanonerne her over til pladsgrav bagefter. Go to Banjar. Super. Lad os lige komme ned og kigge på vores kolonistfætter her. Okay, lad os lige gemme den lidt endnu. Palembang, han skal lige... han skal lige være fremme også. Godt nok. Nu gør jeg måske egentlig andres arbejde her, men det går også nok. Er det på vejen, eller? Nej, det er fordi jeg ikke kan se farven. Farven er en helt, hvad skal jeg sige, det samme som baggrunden. Kom så. Giv det nu lige det sidste der. Lombok nu også. Okay. Lad os lige der Banja igen. Nu er vi nemlig i Palembang. Nu tager vi Burrito her, eller hvad det hedder. Godt. Det var Banja. Lad os finde Lombok. Vi gemmer lige Lombok lidt endnu, indtil at han er kommet over til Seri, eller hvad det hedder derovre. Seri. Seri. Skal det bare Seri. Sweden og England, nå. No. Det er stadigvæk Norway som juniorpartner. Det mest spændende det er altså hvor er rent faktisk hvor deres hovedstad er, han har sagt, hvor det er her er. Levy. Oh, whoops. Confusion as to how we would argue that leaving the locals alone. That's true. Yeah. Base manpower. Base tax. Vi går efter manpoweren. Så fjerner vi lige ham der. Og så er der sådan set så er der ellers kanoner herovre til pladsgrav. Nå, Siri herovre skal vi over til. Skal vi recall den der. Godt, go to. Excellent. Sådan. Hvad med de der siger, at der er vi tæt nok på nu til, at de synes, at de gerne vil være tributary. Det tror jeg. Hvis jeg kan, så tror jeg, at jeg vil gå efter at få de tre der også. Men det tror jeg måske, at de er... Hvad er den griske hedder? Han kan gå ned til Tiguin her. Ham her. Fidusen her. Snart overtaget det hele her. Hele Gøjemorgen. Vi har ikke deres hovedstad. Men det betyder noget. Den har
Commonwealth snowet. Kom så. Ja, nej. 64. Det må da betyde, at vi der får den næste gang. Men det er vist også en forkert leader, vi har. Nej, det er faktisk lige nøjagtigt den rigtige leader. Det er godt så. Hvis helst ikke støde på nogen grimme ting hernede, så tager vi lige ham her med. Nej, Margrethe, det tror jeg faktisk ikke, vi er så friske på. Vi er ikke så fristet af at... Nu indtager vi lige hele dit land, og så... Vildt nok. 78%. Nu kan vi faktisk embrace. Hvor meget vil det koste? Det vil koste mange penge. Ja. Inden vi skal op på næste niveau, så så gør jeg det lige. Kom nu. Lad være så lige tiden køre lidt hurtigere her. Klikker. Sådan. Så kunne det være. Nemlig ikke samme sted, vi sendte de to hen der nu. Lad os bare... Nå. Jeg har det sådan lidt... Jeg ved ikke, hvad de vil have med. Men jeg vil have det der, jeg vil have det der. Så vil jeg også meget gerne... have det der. Og Ingermanland. 83. Så vi har slet ikke nogen lige nu. Okay, cool. Så det går de med til. War Reps, super. Jamen så... Skal det jo kede sig, at jeg... Jeg ved hvad, det er sgu fint nok det her. Cool nok. Det vil alligevel koste en masse administrative point. Godt. Super. Det kan jeg leve med. Underligt nok. Kan jeg godt leve med at tage alt fra dem. Det har det faktisk ikke svært med. Look, deres. Ja, og styk. Eller de mere. Og Kasimov. Det er sgu meget godt, det her. Jeg tror, jeg fjerner det fort, der er her. I Ingermanland. Han bliver behøver vi ikke. Men resten af den her, det mødes lige i Novgorod. Så kan vi lige dele det lidt op her. Nå, vi synes, at det er ikke snart lige nu, så vi kan bare hoppe herover. Det er fint. Hvis vi først er deroppe, så kan vi sådan set ikke komme tilbage igen. Jeg falder snart hatte det her. Fourth Tributary State. Kan så spille lige against Danmark. Betyder det i praksis, at den her falder nu ned, fordi... Der er lidt for store ting.
Nu er vi ikke i krig. Men det er så gerne med noget her. Devonian Order. Accept. Prøv lige at de har lige spurgt mig om noget, så må jeg vel vide, at de eksisterer. Nå. Det ved jeg altså ikke. Jeg ved ikke, at Livonian Order, de eksisterer. Ikke desto mindre har de lige spurgt mig om noget. Men jeg ved ikke, de findes. De spurgte mig om noget, men jeg ved ikke, de findes. Det kan være, jeg forstår. Siak. Jeg vil meget gerne tage jeres penge. Og og ikke også de gerne vil Pekanarang gang gang her. Men hvorfor Partai ikke vil? Det kan jeg ikke rigtig lige greje. Kedai. Lad os prøve at vende tilbage op til. Godt. Der har vi kun et problem, og det problem består i, at sådan. Sådan der, og sådan der. Vi har lidt her hernede i hvert fald. Der kan lidt. Den her går, jeg tænker lidt, at Bukhara, de nok skal forvente at få et lille besøg nu. Ja. Godt. Jeg skal lige finde ud af, hvor meget her har Bukhara inde. Så skal de gå ind i det rigtige. Bukhara. 11.000. Shit. Nå, men det bliver næste gang, at vi kigger på det. I skal have mange tak, fordi I kiggede med i dag. Smid et like, hvis I synes om det, vi går og laver. Subscribe i kanalen, hvis I vil vide næste gang, der kommer et nyt afsnit. Tak for nu. Hej.